grundlæggende, der det, har jeg lavet en leg, som har været meget fri. Jeg har været lidt mere fokus på, at de selv skulle have den der lærende faktor i det. Undersøge teknologien og finde ud af, hvad kan den. Man har jo iPad'en. Og med iPad'en, der styrer man simpelthen Dash. Man kan få den til at gøre forskellige programmeringsting, men man kan også bare styre den med en controller i appen. Og så kan man få den til at køre racerløb, man kan få den til at bare køre lige ud, man kan få den til at grine eller græde eller vise nogle farver. Og så er det bare meget nemt, at den har nogle begrænsninger, den har nogle ting, man kan gøre med den her. Den kobler selv op med iPad'en, når man går ind i programmet. Så længe den er tændt, så går ind i programmet, så tænder det helt automatisk. Altså det kobler, og så kører det bare. Så skal du faktisk bare ind i kodningprogrammet og sidde og trække frem og tilbage, og så trykker du play, så kører den. De drenge, jeg har fokus på, jeg er jo inden for en specialgruppe. Og især ham, der er i fokus, han er ofte, når han skal til at lege med andre børn, så er det ofte med en fjollet tilgang, eller en drillende tilgang, som de andre ikke bryder sig om, og så bliver han ofte skubbet ud af legene. Men når han lige pludselig får en robot, som har en wow-faktor for de andre, og han har kendskabet til det, så bliver han populær. Og så vil de gerne lege med ham, fordi det er noget, han kan. Det er hans lille talent.